Først og fremmest så skal man jo tænke på, at hvis man er stresset, så er det jo ikke noget, som bare lige rammer en. Det er jo resultatet af, at man er i en eller anden situation, at man fortolker den situation, og at man så i den fortolkning når frem til, at det her det er farligt, truende. Nu har jeg fået den her opgave, jeg skal aflevere besvarelsen af den om en uge, og fordi jeg skal aflevere om en uge, jamen hjælp, jeg har slet ikke tid til det. Det går ikke, og så videre, og så kommer hele den alarmreaktion. Og det, der så sker, det er, at store dele af hjernen, som bearbejder den information, bearbejder den, og alt i alt, som resultat af den bearbejdning, aktiverer diverse systemer, blandt andet noget, der hedder amygdala i det der limbiske system, og de strukturer aktiverer så noget, der hedder HPA-aksen, som udløser øget produktion af stresshormon, det der hedder kortisol, fra binyrebarken. Det er en af reaktionerne. Der er også en hel del andre. Balancen mellem forskellige dele af det, der hedder det autonome nervesystem, bliver forskudt, så man går mere i alarmberedskab, man får en højere hjertefrekvens, man får hjertebank, man får fugtige hænder, og alle de der forskellige ting, som man reagerer med, når man bliver bange, når man bliver stresset. Men noget af det, når vi ser på effekterne af stress, som er vigtigst, det er sådan set den høje produktion af stresshormon. Så man får udløst øget stresshormon, og det er sådan set, hvis nu det var bare kortvarig stress, ganske fint at få. Det er en måde at sætte os i alarmberedskab på. Vores stofskifte bliver ændret til noget, der kan sætte os i stand til at flygte, til at løse akutte opgaver, til at slås eller noget i den retning. Vores immunsystem, vores immunforsvar bliver undertrykt midlertidigt, hvilket sådan set heller ikke gør noget, fordi det er igen en måde at spare energi på, hvis vi skulle slås eller flygte. Problemet er så bare, at bliver vi ved med at være under stress, er det den kroniske stress, så får vi et ganske alvorligt problem, fordi det at undertrykke immunforsvaret ikke kun i nogle minutter eller en times tid, men i uger eller måneder, eller hvis det er rigtig slemt år, det vil kunne skade ganske betydeligt. Man får øget risiko for at få naturligvis forskellige former for infektionssygdomme, man får øget risiko for rigtig alvorlige sygdomme osv. osv. Så det vil sige, at en af de ting, der kan ske, det er en øget risiko for sygdomme, som skyldes, at man har mindre immunforsvar. Samtidig så har det her kortisol, det her stresshormon, også den effekt, at det undertrykker produktionen af noget, der hedder neutrofiner, blandt andet noget, der hedder BDNF, Brain Derived Neurotrophic Factor. Og neutrofinerne er det absolut ikke særlig hensigtsmæssigt at undertrykke. Den hurtige beskrivelse af neutrofinerne, det er, at det er nogle stoffer, som vores nerveceller er afhængige af. Ikke afhængige på den måde, man kan blive afhængig af speed, D-amfetamin eller heroin eller noget i den retning, men simpelthen indbygget afhængige af. Det er i og for sig en ganske rimelig mekanisme, hvis vi ser på det rent biologisk. Det er en måde at sørge for, at de nerveceller, som vi gerne vil bevare, de bliver bevaret, og vi skiller os af med dem, der ikke fungerer særlig godt. For der sker nemlig det, hvis de ikke får tilstrækkeligt af disse neutrofiner, at så dør de. Så begår nervecellerne selvmord, det er de programmeret til, og det er egentlig fint nok for under normale omstændigheder, så får man neutrofiner, hvis man fungerer godt, hvis man indgår i et velfungerende netværk, hvis man er nervecelle. Problemet er så bare, at hvis noget undertrykker produktionen af disse stoffer, f.eks. stresshormon, så bliver der for lidt af neutrofinerne. Og i yderste konsekvens, så kan det betyde, at hvis man er stresset over lang tid og meget stresset, så nedbryder man nerveceller, og så kan man altså miste nerveceller og slå nerveceller ihjel generelt. Man kan få en beskædigelse af nervevævet. Der kan også ske nogle andre ting, som måske netop for studerende i en eksamenslæsningssituation eller opgaveskrivelsessituation kan være ret uheldigt. Og det er, at hvis nervecellerne får neutrofiner nok til ikke decideret dø af det, men for lidt i forhold til, hvad der er optimalt, så bliver de mindre velfungerende, så bliver de mindre plastiske, de bliver mindre i stand til at modificere sig, ændre på nervecellernes netværk osv. Og det betyder så, at man i sidste ende bliver dårligere til at lære noget. Man bliver dårligere fungerende rent kognitivt. Og det er af indlysende årsager ikke lige det, man har lyst til, hvis man er i en eksamenslæsningssituation. Så når man sidder og tænker, nej, nu er der kun
3 uger til, at jeg skal op til denne her eksamen. Nu bliver jeg nødt til at læse i døgndrift, og det kan jeg ikke engang nå det ved, osv. For det første, at læse i døgndrift er ikke nødvendigvis særlig godt, fordi det er ikke få sovet, det kan som også øge stressniveauet, og man bliver ikke ligefrem mere intellektuelt velfungerende af ikke at sove. Men udover det, så er det også det hele den der tanke omkring det. Den vil så sætte diverse netværk i hjernen i gang med katastrofetænkning og dermed stress. Og når man så er stresset og producerer ekstra af det her stresshormon, så nedregulerer man produktionen af BDNF og andre neurotrofiner, og så bliver man dårligere til at tilpasse sig til at lære noget nyt. Så hvad angår konsekvenserne af at være stresset, så kan vi jo sige, at for studerende, der vil det naturligvis være en meget, meget uheldig konsekvens, at man, hvis man er tilstrækkeligt stresset, for det første måske risikerer at være syg til eksamen, fordi man i hele eksamenslæsningen har nedbrudt sit immunforsvars chance for at beskytte en, plus at man undervejs i eksamenslæsningen måske er kognitivt dårligere fungerende, lærer information dårligere, fordi man altså har mindre BDNF, at man i et eller andet omfang slår nogle nerveceller ihjel osv. I en bredere sammenhæng, så er det selvfølgelig klart, at stress har en lang række i bredere perspektiv om muligt alvorligere konsekvenser. Man får forhøjet blodtryk, man får potentiel beskadigelse af hjertekar osv. Så risikoen for rigtig alvorlige lidelser inden for hjertekarområdet og en række andre områder er også forøget. Så med andre ord, helt bredt, så er stress noget, som egentlig kun burde være begrænset til den der helt akutte. Nu er der en trussel, jeg skal klare den lige nu. Være stresset i 10 minutter eller en time, eller hvis vi endelig skal se sådan på det, et par timer. Men under alle omstændigheder noget, der er meget mere begrænset. Den kroniske stress, det er egentlig der faren er. Man kan så vende det om og sige, jamen hvad kan vi gøre ved det? Hvordan kan vi hindre det? For det første, hvis vi er under stress, og der er punkt nummer 1 naturligvis at være opmærksom på, om man er det. Nogle de er jo så stresset, at de ikke engang selv opdager, at de er det. Så kan man naturligvis prøve at tvinge sig selv til at tage nogle pauser, tvinge sig selv til at slappe af, til at på trods af, at man egentlig ikke har tid til det, gå en tur, hvile sig et øjeblik, meditere, hvis man nu ellers gør det. Men en anden faktor, som kan være ganske vigtig, det er egentlig det, som var udgangspunktet i det, jeg sagde. I første omgang er der en bearbejdning. Der er ikke noget stress, der pludselig kommer sejlende og banker ind i hovedet på os. Stressen er et resultat af, hvordan vores netværk i hjernen bearbejder den information, der kommer. Meddelelsen om, at nu har du en uge til at skrive den her opgave, den gør i sig selv ikke noget ved HPA-aksen. Den gør noget ved vores bearbejdning, og hvis den bearbejdning fører til, at vi er stressede, så er det skadeligt. Så det vil sige, i virkeligheden, hvis vi kan cope med den stress, oversat til neurale termer, hvis vi kan sørge for, at de netværk, der bearbejder informationen, når vi får at vide, jamen nu er det på fredag 14 dage til du en skriftlig eksamen, eller nu er der 7 dage til du skal aflevere opgaven, eller hvad det nu ellers er, så vil det være en meget stor fordel. Fordi så kan man have neurale netværk, der egentlig tager udgangspunkt i, ja, men jeg plejer jo at klare det. Jeg kan jo nå at få skrevet noget allerede til i aften. Det ser måske ikke godt ud, men så har jeg stadigvæk 6 dage til at pusse af på det og fylde noget mere på. Hvis det er den form for bearbejdning, oversat til neuraltermer, den slags netværk, man går til det med, så vil man hjælpe sig selv ganske betydeligt, fordi sandsynligheden for, at man får ret i forudsigelsen, okay, det går jo nok, den vil altså også stige ganske betydeligt. Og man skal tænke på, ja, lige i øjeblikket, der har du den hjerne, du har lige nu, men den hjerne, du har i overmorgen eller om 14 dage, den er delvis et resultat af, hvordan du selv bearbejder information lige nu.